Og nu vi står foran porten, så er det måske klogt at lige, når vi taler om pyramiderne, nævne, hvad det var for en symbolsk begivenhed, der fandt sted i det indre af pyramiderne som indvielsesritual. År 1000 år, ja 80.000 år, i hvert fald 60.000 år før Jesus af Nazaret blev født. Overhovedet. Og der finder vi, at når der er tale om Golgata, så står der skrevet, er udlagt hovedpandestedet. Og hovedpandestedet er her. Og så har jeg taget kraniet der, med de to øjenhuler. I de 11 gamle år, når helt indtil frimodighed, der siger man nemlig i en af sætningerne, hvor findes nøglen til frimodighedens hemmelighed? Det er det samme som universets hemmelighed. Så svares der i en benvælving. Hvad tror I det er for en benvælving? Benvælvingen er her. Og nøglen er erkendelse. Og dette er byen, da vi mennesker jo er en klamfigur. Altså er synlige i kraft af at vibrere i en bestemt orden. Så kan vi altså med rette sige, at jeres hovedhår er talt. Fordi det er det jo. Der er også et bestemt antal væsener i vores solsystem, som skal udvikles med solsystemet. Der er et endeligt tal. Der eksisterer ingen tilfældighed. Det er sjovt nok, når man begynder at tage de spørgsmål op. Og hvem hørte de her spørgsmål og svare? Hvad har det i dag? Spørg bare. Begynder man at røre med disse ting, fordi tiden er ingenting. Og der viser det sig, at man begynder virkelig at sige, ja, jeg tror på reinkarnationen. Ja, jeg mener det og det og det og det. Og nogle af løsningerne er i øvrigt sig rigtigt nok. Tal af de såkaldt almindelige mennesker, der sidder der og repræsenterer de fire verdenshjørner. Når jeg taler om de fire verdenshjørner, så kan jeg sige, at de fire hjørner, de peger nøjagtigt mod, pinlig nøjagtigt mod de fire verdenshjørner. Vi har en fejl til at være de fire verdenshjørner. Det er så fantastisk lagt til rette og kommer til at manifestere sig i det der, for det er også de fire verdenshjørner. Korset. At man fra gamle tid har tegnet korset sådan, at den ene korsarm er længere end de andre, skyldes, at man havde det ud fra kubuskorset. Når vi har en terning, så har vi som bekendt 6 sider. Hvis vi tager terningen og lader den være her, den ene side, og lukker de to andre sider, som vender nedad, ud sådan, og den side deroppe, som vender ned af den vej ud, så får vi omtrent et kors. Men der er en side, det er nemlig den, der ligger under neden. Den skal foldes ud, så bliver denne korsarm længere. Og på dette kors, det er korsfæstet mennesket, korsfæstes mennesket bevidsthed. Og derfor har vi hele påskeunderet, fordi påskeunderet, det sker 3 måneder efter, at vi har haft julen. Festen. Det er mærke til, at det sker altid, som julefesten ligger fast, så den flytter påsken, fordi påsken har med det menneskelige princip at gøre mere end noget andet bevidsthedsmæssigt set. Det vil sige, at når det er fuldmåne i vædrens tegn, første søndag efter fuldmåne i vædrens tegn, så er det altid påsken. Det kan ikke før, det kan ikke blive senere. Derfor er det, at den bliver senere og senere, og så pludselig bliver vi forfra, og så bliver den senere og senere igen. Det er vekselvirkningen. Men det har med noget ganske specielt at gøre. Fordi når vi taler om offerlammet og blodet, dette bloddrama, som jo ellers var den hedenske skik, så taler vi ikke om det fysiske blod direkte, men om det åndelige blod. Vi taler om vædrens blod og lammets blod. Lammet hører jo vædren til. Og det var ikke slagteroffer på den måde. Det er, når vi taler om vædrens blod, så får vi om et øjeblik se, hvad der menes med det. Fordi når mennesket har en normal temperatur af 37 grader, så er jeg er til stede i os. Men hvis temperaturen går nedad mod frysepunktet, eller stiger højere og højere, så træder den ud af vores fysiske læge. Og så sker der ganske enkelt det, vi bliver bevidst af. Og kommer når man bestemt sum, så kommer vi så meget tilbage igen. Det gør vi.
Jeg er forsvinder ud af den fysiske lægen. Men jeg er begrebet bo i de røde blodlegemer under normal temperaturen 37 grader. Det sjældne væsen kunne nærmere tilknytte til de hvide blodlegemer. Men lad os nu ikke fortabe os i det. Vi ved jo alle sammen, at det der sker i mennesket er det samme som der sker med vores evolution. Et lille blodlegeme, som for øvrigt ligner en flyvende tallerken i form, sådan en lille kapsel, den bevæger sig rundt i hele organismen efter en ganske bestemt orden og lov. Den bevæger sig over hele organismen, rundt i alle karrene osv. osv. kommer til, hvis et af disse partikler bliver syg, så telegraferes der til leveren og galleblæren. Og så er der nogle små flimmer, hvor den kommer igennem der, som skyder ud og trækker den ind. Og det er noget, der sker i dette øjeblik i dig, hver tusinddel sekund, altså sådan en lille blodlegeme, der bliver trukket ind, så bliver det destrueret i leveren, eller i gallen. Og det er en dom, I ved det, at gallen, leveren, har den mærkelige egenskab, at den er i stand til at destruere ting, som andre ikke kan. Om det så er aminosyre, aminosyren, så kan den ikke engang gøre det, som leveren kan. Derfor er vores egen klode i kirtelsystemet, i solsystemet, den svarer til leveren i mennesket. Og det er alle vi sat, som rigtig skal bearbejdes, forstår I. Rigtig skal renses, rigtig skal have udskilt og udskiftet. Men altså i hele kredsløbet her, der kommer de lille røde blodlegeme. Og nu går de forskellige ting, som blodlegemet er bygget op af, de går væk til deres områder i organismen. Så bliver de samlet igen i knoglemarven, hvis der er nogle flejder, der vil kalde det for. Der fødes igen de små bitte blodlegemer til liv. Og går ud og begynder sin nye inkarnation i kredsløbet. Indtil de er udslidte eller syge og ender deres liv. Det er det samme, der sker i det store som i det små. Husk altid, når I skal løse et eller andet og betragt den gamle lov, som for oven, så er det også for neden. Som i makrokosmos, som også i mikrokosmos. Hvilket svarer til bønnen, Fader vor, du som er i himlen, og som i himlen, således også på jorden. Det er nemlig det samme, som i himlen, sådan også på jorden. Det er ganske enkelt det samme, som i det store, som i det små. Og her ser vi en bindelig fremstilling, som kun skal tages symbolisk selvfølgelig, som det er sammen skal. Her er Kristus, eller Jesus korsfæstet. Det er egentlig vores personlighed. Man skal nemlig veksle mellem begrebet Jesus og Kristus. Neofyten er en anden, når han kommer ud af pyramiden, end som han gik derind. Han bliver for øvrigt ført op til den platform, hvor han selv repræsenterer spidsen, Kristus bevidsthed. Man siger, der er en spids på, en top. Denne top er bygget af vibrationer og kræfter, som kun individet kan se, nemlig af det stof, som de andre planer er gjort af. Men det kan de mennesker slet ikke se. De nøjes med at se det øvrige. Og her er ting i dette begreb, som først kommer til syne nu, og som tidligere har været skjult for menneskers øje, fordi det er bevidstheden, vi bruger til at se med. Det er ganske klart, at vi har øjne, vi har ører, vi har en næse til at kunne fornemme duftpartiklerne, men det er jo vores bevidsthed, der ser igennem vores øjne. Det er vores bevidsthed, der hører igennem vores ører. Ørerne er kun et middel til at opfange. Og her har vi altså et kors, jeg har tegnet. Og her har vi, det vil sige, en inddeling af de syv korsord. De syv korsord, som siges på korset symbolisk, svarer til de syv udviklingsstadier, som mennesket gennemlever, indtil de når deres mesterskab. I det han som syvende korsord i renter siger, det er fuldbragt rabuni, rabuni, hvilket betyder mester. Når vi kommer til det syvende korsord, er vi altså nået mesterstadiet. Forløbig står vi her ved det 1, 2, 3, ved det fjerde. Se, der er fire linjer. En linje, to linjer, tre linjer, fire linjer. Her har jeg tegnet en linje. Kan I se, hvor det svarer ganske nøje til den øjeblikkelige menneskelige situation? Lige hvor organet sidder, og som med et lændeklæde er skjult, fordi at jordmenneskeheden endnu ikke er moden til at kunne forstå
de kræfter spil, der ligger i selve befrugtningsmysteriet. Der bliver det altså til det videre, og vi er nået herfra og dertil. Hvilket svarer til, at vi er nået herfra og dertil i pyramiden? Altså, vi er nået til det sted, hvor jordoverfladen begynder. Lige en blomst, der først skal til at vokse op over jorden og indsuge sollyset for alvor. Hele jordmenneskeheden er nået til et sted, hvor vi først skal til at opleve vores forårsoplevelse. At skyde op. Tidligere har vi levet under jorden i mørket symbolbetegning. Og derfor har jeg tegnet sådan en pyramide der, hvis man kan se det. Og det er ganske enkelt, det hvor vi har noget, der hedder hjertechakraet. Se, de syv åbne kirtler, som arbejder i det menneskelige læge, har, når vi ser dem med det åndelige øjne, en mærkelig vækst, tilvækst til selve glanden, til selve kirtlen. Vi ser, at der er ligesom en stilk, der skyder ud i det åndelige læge fra selve glanden som rod, og danner en blomst. Denne blomst har forskellige antal blade. I det primitive menneske ser vi rødchakraet med fire blade i to farver, en rød og en orange gul. Og dette mærkelige instrument, det svinger rundt med mægtig hastighed. Og det er sjovt, hvis I nogensinde skal se, hvordan et chakra ser ud, så skal I gå ind i Tivoli og se fyrerøden og solen og snurre rundt med sine mange farver og kaster ildgnister ud. Det er det nærmeste, vi kan komme i at illustrere, hvordan et chakra ser ud. Chakraerne kender vi så lidt hertil i Vesten. De kendes i Syden, og de kendes i Indien, der kender man chakraen. For I ved godt, at Buddha, han sidder i en bestemt stilling. Og så ser man i hans figur, der ser man ligesom en badehætte, der er lagt over hans hår. Han er ikke i skallen. Men man ser en helt bunke snørkler tegne sådan. Det skal ikke forestille en badehætte med figurer på. Det skal ikke heller forestille hjernens vigtighed. Det skal forestille den tusindbladede lotus, som Buddha har fået åbnet. Det er det sidste chakra, der åbnes her. Og åbnes for os alle sammen til sin tid. Når denne chakra åbnes, har vi kosmisk bevidsthed. Kan leve i kosmos som væsner. Fuldt bevidst om hele kosmos som væsen. Og det er det, der egentlig er det samme som at få sin opstandelse, at blive født ud i kosmos. Alt det, der er spærret inde i os, bliver knævet sammen af de to kræfter, vi kalder for plus og minus, sådan så indmaden på stavet her kommer ud og er befriet. Det er en groft billede, men jeg har bare brugt det. Her bruger vi altså selve chakraet, der ligger på dette plan, og det er hjertechakraet. Hjertechakraet har 12 blade. Dette 12-bladede chakra korresponderer med dyrekredsens 12 felter i vores universelle liv. Og vi går videre. Vi kommer her til noget, der hedder strubechakraet. Det er det, der er efter hjertechakraet. Det har 16 blade. Og endelig til noget, der hedder pandechakraet, der har 96 blade. Se, på nærværende nu, der sker al inkarnation igennem fødsel mellem via kønsorganerne. På den næste udviklingsglobe, der vil det ske igennem solar plexus og hjertet. Her vil det ske på den næste igen gennem struben ved lyden, ved at vi udtaler ordet, som Gud skabte først var ordet osv. Og endelig igennem tanken, som jeg sagde i går, hvor Pallas Athene træder frem af Zeus pande. Det er tanken, der skaber. Og alle disse ting er nedlagt i mysteriet omkring korsfæstelsen. Men der er et tretal, der bliver ved med at gå igennem og som er nøglen. Og det tretal må vi ikke forlade af syne. For vi lægger mærke til, at han var 30 år gammel, Jesus af Nazaret, da han begyndte sin virksomhed. Der var han så højt udviklet, at Kristuskraften kunne gå igennem ham som ledning og få lyset til at manifestere sig i menneskelige bevidstheder eller give kernen til floden. Den universelle elektriske kraft, fodfærdet, du vil kalde den for. Og denne kraft, den var Kristus selv. Kristus er et
så ophold væsen, at han kan ikke inkarnere på den fysiske klode. Men han kan bruge et væsen som medium, akkurat på samme som Amerikas senderstation kan bruge en dansk radio til at tale igennem. Eller at de ude fra Rusland også lige kan sende en billede til bagsværet her til Jylland. Det er især det samme, og derfor er for øvrigt både radioen og fjernsynet kommet til nutidsmennesker. Fordi vi skal begynde at lære at finde os i, at vi pludselig kan høre og se noget, vi ikke kunne høre. Vi skal få det, der hedder den audi-klaviante høreevne, altså kunne høre, og derved høre lyde fra andre planer. Det er det, der vi vender til via radioen, fordi vi skal lære at forstå, at mellem senderstedet og modtagerapparatet, der er der kun bølger, vibrationer og ikke lyd. Så forstår vi senere bedre, hvordan vi er i stand til at kunne høre ved, at de forskellige kirtler i os svarer til organer, der kan optage disse vibrationer og omsætte dem til lyd og til bindestof. Det er derfor, vi har fjernsynet nu og blandt andet radioen. Og det er for øvrigt derfor, vi begynder på rumflyvning for at fatte, at vi kan bevæge os uden for en begrænset område. Når vi har set alt det der, så er det noget, der er guderne lagt på forhånd. Men når vi taler om korsfæstelsen, så har vi en træhed. Vi ser her, at han er korsfæstet med tre navler. Men der er fire navlesår. Der har vi tretallet og firetallet. Og så har vi femtallet i kongens kammer, som svarer til det. Det ligger ved spydstikket i siden, hvorfra der flød blod og vand. Der er det ene sår, de tre sår og de fire fem sår, som igen repræsenterer en symbolsk udtryk for vores fem nuværende sanser. Men der kommer nogle nye sår, og det er fra tornekronen. Tornekronen, men den er der min tankekrone, når den presser på menneskets hoved. Og det gør den, når man dramatiserer tilværelsen. Så får vi et forfærdeligt smadre. Kender I ikke alle sammen nu? Det gør den da. I har talt med mennesker, som kommer og fortæller, nu skal de begynde at meditere. Og nu har de opnået det helt store. Der er en, der fortalte mig, at den pågældende havde nået at meditere over en halv time. Så sagde jeg, hov kammerat, tag det nu ganske roligt. Hvis du vil komme og fortælle mig, det løs dig og koncentrere dig i 30 sekunder, uden nogen forstyrrelse, så skal jeg ønske dig til det. Men alt det andet der, det kan I ganske roligt spørge mig over, for det kan ikke lade sig gøre i en almindelig menneskelighed. Ja, jeg ser bort fra dem, der ikke har bestilt andet i inkarnationer, end at sidde og meditere, men i almindelig menneske kan det ikke. Hvorfor? Nu skal jeg meditere, og nu vil jeg have fuldstændig ro. Jeg må ikke have nogen som helst form for spektakel. Der skal være fuldstændig ro, så jeg kan komme til at sidde og meditere. Og så sidder jeg sådan, så knytter jeg mine hænder og anstrenger sig for at meditere, og sådan sådan. Det er det eneste, jeg kan gøre, fordi så kan jeg lige komme til det, og så sidder jeg bare det. Nå, dog, den dønder det ud, at man har fred. Tak, det var godt, så begynder jeg forfra. Åh, en spektakel på gamle, det er så ikke noget at gøre det. Om igen. Gud, gasregning. Og så var der ham, der sagde det der. Nå, måske det, jeg skal meditere. Sådan er det. Vi kender det alle sammen. Og det må man igennem. Man må øve og øve og komme over det, før vi overhovedet kan tale om en meditation og en koncentration. Det er nødvendigt. For derfor kan det gøres ganske uden videre. Men den stilling der er en af meditationens højeste stillinger. Med korslagte fødder. Sådan. Og en stilling, der ser sådan ud. Hvor man lægger denne tommelfinger ind under og lægger her ved solar plexus. Nu i den stilling, jeg sidder, er hele yderverdenen totalt udelukket for nogen som helst indflydelse på mig. Derfor bruger man den korsfæstedes stilling sådan som en meditationsstilling. Når vi breder armene ud, kan vi også lægge sådan. Og der er en stilling til, der er tre. Der er en, hvor vi lægger hænderne bag hovedet. Lige bag den indgangsporten der til den kirke, som er så overordentlig vigtig. Når vi har talt om det overfærdigt og periferisk, for mere kan vi komme ind på, så går vi til de tre navne i de tre år, han arbejdede som Kristus. Og dør 33 år gammel på det tredje kors. I den tredje time, som der står skrevet, hvor han bliver korsfæstet, og på den 6. time udtaler det og det, og den 9. time opgiver ånden osv. 3 gange 3, det er 9. Hvorfor?
Det skal jeg lige straks vise. Og inden jeg bliver færdig i dag, så har vi nemlig de forskellige planetstadier her. Vi har månen her, og vi har det første tonetrin, som hedder primtonen C. Det næste er med Merkur, og vi kommer til Venus, og vi kommer til Solen, vi kommer til Mars, vi kommer til Jupiter, og vi kommer til Saturn. Disse forskellige trin repræsenterer de forskellige udviklingstrin og de forskellige legemer, som er indhyllet og indkapslet i vores fysiske legeme. Der er følelseslegeme, astrallegeme, der er bevidsthedslegeme, forstandslegeme, det som vi bruger i vores tilværelse. Og det skal I glæde jer til efter døden, når I er nået frem til det, der hedder forstandsplanen. Der er vores virkelige verden. Det er lignende og udfordrer os på en vidunderlig måde. Hvad vil det være? Vi går videre og ser til denne mærkelige tretal. I husker, han sejlede tre gange under sin kors. Judas kom og gav 30 sølvpenge for at vise, at det var ham igennem Judas kørelse, men ikke tog fejl. Hvem var nu denne mand? For han var altså så ukendt, så man vidste udtalelse af, hvem han var. Man havde bare hørt om, at han skulle have ramt på. Og endelig går han jo tre stenkast ind tre gange, fra tre disciple. Det er jo en bunke tretaller. Og I husker godt, at der var en vis herre, der skulle fornægte ham tre gange, inden han havde galt to. Og det var dog på tre dage, når han opstod. Alle disse tretaller, de viser os, der bliver sagt, pas nu på og tænk dig nu om. Her har du en nøgle i form af tretaller. Hvad er det for tretaller? Det er treenighedsprincippet. Nemlig foreningen med sjæl og læge. Jord, måne, sol. Alle de forskellige. Læg mærke til, vores indåndingsorganer er 3D. 1, 2, 3. Danner et 3 i livet. Det er så forunderligt, når vi taler om menneskets indretning, at disse forskellige tal, de går igen og går igen og går igen og går igen. Nu ved jeg godt, at der var en, der sagde, at jeg sidder og fortalte, at hvor mange syvtaller, jeg kunne opvise i syv åbninger i hovedet, og syv kirter, åbne kirter, og det. Så en, der sagde, hvorfor har vi ikke syv fingre? Og der blev jeg selvfølgelig svarskrigtig. Det er jo ikke sådan. Vi må jo se, at alle talværdierne er repræsenteret, og på deres rigtige måde. Men udover alle de mange, mange tretaller, så er der et par tretaller, som er overordentlig vigtige her. Og dem ser vi her. Der står nemlig skrevet her over hans hoved. Der var skrevet INRI. Nu har jeg skrevet det forkert. Det skal læses, for det stod på hebraisk. Det skal læses fra den ende. Jeg kom til at skrive det om det. Det skal jeg have ordnet en gang eller andet og tegne en ny tegn. Men det stod der på hebraisk. På gammel hebraisk betyder det Yabasha Nur Ruach Yam. Hvilket betyder ild, jord, vand, luft. Det er ganske enkelt elementerne, vi er korsfæstet til. Men så står det på latin, der står det in nobis regne Jesus eller inde, hvilket betyder i os regerer Jesus. Jesus er identisk med jeg er. Og endelig står det på græsk, det kan jeg ikke læse. Det er altså ikke noget at gøre. Der står på græsk, men det står som det er. P, kan jeg se det. For Jesus, det navntræk, som jeg sagde før, det er lige P. Med ekspo. Der står, altså alting frelses gennem ilden, hængerensilden. Det er den forvandlende kraft, guddomsilden. Det er forvandlingen. Og alt det, jeg skal betragte som en forvandling, det er syv stadier, enorme epoker, som mennesket gennemlever for at nå opstandelsesmuligheden. Og her har vi nemlig opstandelsen i det, at kronechakraet åbner sig. Den tusindbladede lotus. For efterhånden er bladene blevet så mange, at det bliver tusindbladet. Altså det virkelige kronechakra, det har 972 blade. Jeg har ikke talt det efter, jeg ved det kun, det fik mig fortalt. Men dette kronechakra, når det engang åbner sig hos mennesket, så kan mennesket ikke leve 2x24 timer mere i fysisk læge. Så er det nemlig fuldkommen, og kan ikke med mindre, at det skal være nært. For når det menneske er nået til den syvende skabelsesdag, til fuldkommenheden, så deler vejen sig i syv veje. Og der vælger man i og for sig i nogen grad, eller der finder en udvælgelse sted. Men der er nogen, der er egnet til at sende tilbage i omvendt orden og være lærere for den kommende opvoksende slægt. Og de kan ikke have den tusindbladede lotus åbne. De er nødsaget til at lade nogle blade lukke for at være her overhovedet. Og blandt dem
Tænder og mestre hierarkierne som Kutumi og Moria og Varkosi og Jesus. Jesus er Nazaret, som havde sit læme for 2000 år siden, lever for planlighed og lever i Libanon. Så kalder vi sig Jesus af Libanon. Han sagde selv, at han ville altid kalde sig for Jesus i kongeinternationen. Og det gør han stadig. Han lever i Libanon nu og tilhører mestre hierarkiet. Og har sine ganske bestemte disciple, og her i dette rum sidder der disciple af ham, ligesom der sidder disciple af Varkosi og Kutumi. Glæd jer over det, for det er en virkelig sandhed, det er en relation. Det er dem, der formidler jer med de kræfter, som muliggør, at I kan arbejde med det, som I arbejder med nu. For jeg vil gerne sige til jer, at I skal have dyb respekt for alt og alle, og ikke mindst for jeres egen ståsted i øjeblikket. Fordi det er så selvfølgeligt, at vi kan komme sammen og tale om det her. Men hvor er det avanceret i den universelle udvikling? Det er simpelthen et under, at det kan lade sig gøre. At det kan lade sig gøre. Tidligere, der kunne det ikke, der måtte den dø, som talte om det. Det måtte jeg også, fordi jeg afslører hemmeligheden. Om det så var Mozart, så måtte han dø, fordi han gav sådan en dejlig ting, som tryllefløjten. Han var egentlig en frimor, hans frimor brød misforstået det, de rækte forstår jeg, og så rækte man op. Tag en flæs og hold for, det skal man ikke gøre, men det gjorde det altså, sådan ligger det. Og sådan er der ting, som man måtte være varsom med før, derfor opstod ordningen for, at disse ting kunne blive bevaret. Og bevaret i symbolik, sådan som mennesker ikke kunne forstå det, med mindre de her øje at se med, øre at høre med, og forstand at handle med, som jo er det afgørende. Sådan bog. Naturen havde selv skjult det. Derfor er det skjult igennem et mysterie. Mysteriet åbnes nu. Nu er det ikke noget mysteriedrama for dig mere. Nu ved du, at det er ikke Jesus af Nazaret, der hænger dig. Men det er dig selv. Dit eget væsen, det er din personlighed, som er korsfæstet og som er neddøden, for at han i dig kan blive det virkelige liv. Det er det, der er talt om. Og vi går så endelig videre, og det var ikke så længe, at jeg er færdig. Det kan I glæde jer til, som I begynder at blive trætte. Her har jeg to tegninger. Her har vi zodiaken. Det der, det er Kristusprincippet i solen. Og det der, det er de 12 disciple. Og endelig har vi de fire elementer. Ild, jord, vand, luft. I ved alle sammen, at når der er 12 dyrekristtegn, så er der I hver afdeling af de fire sæt, der er der et ildtegn, et jordtegn, et lufttegn og et vandtegn. Og det gentager sig altså ild, jord, luft, vand. Ild, jord, luft, vand. Det var 8. Når vi trækker en linje igennem zodiaken således, så vil linjen komme til at trække igennem et ildtegn, som er vædderen, og igennem et tegn, som er luft. Og på den anden side et vandtegn og et jordtegn. Jamen kære, så har vi jo ild, jord, vand, luft som korsets arm. Og så er det sjove ved det, at når vi i kirkerne ser de fire evangelister, hvem møder vi så? De tegn der. For vi ved udmærket godt, at når vi fremstiller den ene af de fire evangelister, så er det Lukas, som er fremstillet som en okse. Og Matthæus, som er fremstillet som en menneske. Og Markus, som var fremstillet som løve, det ved vi derfra, den der har været i Italien og nede på Markuspladsen, der er det løven, ikke sandt? Markus løve. Og endelig kommer vi ned til lufttegnet, som er symboliseret som en fugl med vinger på. Der har vi netop disse tegn som symbol på ild, jord, luft, vand. Det er korset, som væsenerne er korsfæstet til. Men påskemåne, der går kraften med solens første stråler. Ved, som det skete i din sen julenat, så rammer solens første stråler, livgivende stråler, som er noget ganske andet end bare blot og bare solskin. For man vil jo, hvis man er en lille smule sådan, træ og vil demonstrere, så vil man sige, som selvfølgelig også bliver sagt til, jamen hvad hvis det nu er overtrukket med skyer om morgenen der, første påskedag? Ja, så vil jeg sige, jamen solens lys går igennem alting. Altid, også igennem skyer, går direkte ind og rammer et sted i vores bevidsthed, som giver os mulighed for at forlænge og udvide de gro kræfter, som bliver givet os givet i julenatten og de efterfølgende 12
hellige nætter. For de efterfølgende 12 hellige nætter var en indvielse og oplevelse i hver af disse dyrekredsens tegn. For det er nemlig, når solen kommer op i tvillingens tegn, det var jo ikke så forfærdeligt længe, lykkeligvis. Det er lige på den tid, hvor alle jordløgene deler sig. Så er det ganske enkelt, fordi solkraften arbejder igennem tvillingen. Det delte begreb, at der er noget, der hedder, overhovedet noget, der hedder, at tingene bliver delt. Det bliver nemlig ikke ved med at være en tilfældighed inden for gartnerstanden, at man planter sine planter sådan nogenlunde på en bestemt tid, men man vil sandelig tage de astrologiske betragtninger med for at få den bedst tænkelige vækst. Vi vil selvfølgelig plante, hvad der skal gro enten før eller efter fuldmåne. Det er afgørende for væksten. Så det er afgørende for så uendelig meget, at månekræfterne arbejder. Vi kan dog se, hvordan månen har magt, for det er dog månen, der sørger for ebbe og flod. Og der er der ingen, der kan tvinge mod ebbe og flod, det er bare en realitet. Sådan har vi altså dyrekredsen her. Og når vi ser korsfæstelsesrundøjet, så trækker jeg denne, fordi når det er vædderkræfterne, så forstår jeg, hvorfor det er vædder blodet, der udgives. Det er en åndskraft. Det er ikke fysisk blod. Det er en åndelig kraft, som er symboliseret i vædderens blod og lammet, som hører med til vædderkraften. Men lige har jeg tegnet den endelige pyramide. I så godt, jeg har tegnet en pyramide, der var modsat i den første tegning. Nede fra fødderen og op efter. Her ser du den endelige pyramide. Og der er det, at hvis jeg drejer zodiaken, som jeg drejer retten på en bil, så vil jeg selvfølgelig, hvis jeg drejer det derhen, få tyren i stedet for vædderen. Og hvis jeg drejer det en gang til, så vil jeg få det tegn der, i stedet for det tegn der. Nu vel, så har jeg de to røvere. Den ene, som er minus antipatien, og endelig den anden, som er sympatien. Det var sympatien, der sagde, i dag, han er uden skyld. Godt, i dag er du min meget paradis, sagde jo altså mesteren til ham. Det vil sige, at den kraft blev frigjort i vores gamle tidsalder. Nu står vi foran, der blev den kraft fri. Det er arimanske kræfter, det er maskinkraftens herredømme over mennesket, det er pengemagtens herredømme. Alt det vende, det er selvbevidstheden, det er begærkraften, som skal løses og kan kun løses i fællesskab, i broderskab. Hvor vi går ud fra den selvfølgelige ting, som man må tro, det er fiberhede hjerner, der har fostret den modsatte idé. At jeg er født på akkurat samme måde, som du er, og jeg går fra på akkurat samme måde. Og jeg er af kød og blod, ligesom du er. Der er ingen forskel. Men hvem er det der tror, at de vil komme til himmelrigets rige, men helt, hvad skal jeg sige, så der bare ordner og tror, at det er gammel. Men, vis mig, hvem du er. Ved gerne, ved handling, ved hjertet af. Og her har vi altså det enige kors, som mesteren er korsfæstet på. Det er løvens tegn. Jeg har tegnet det der, fordi vi går ind i vandmandens tegn nu. Nu er det løvens religion, der bliver herskende. Løven er Juda for sejlet. Ikke at forvægte med, at dem i Juda, de sejler i deres krig. Det er ikke det, der menes her. Men der er tale om, at tidligere havde vi fisken dernede. Og når vi havde fisken dernede, så havde vi, jomfruen deroppe. Det er altid det modsatte tegn, der viser os, hvor. Hvad det er for en religion, der bliver den afgørende. Da egypterne havde deres kulturepoke i tyrens tegn, de havde jo tyren som hellig dyr, der havde de skarben eller skorpionen på den modsatte side, og det blev deres religion. Da vi havde tvillingernes tegn, som var Kain og Abel, der havde vi en anden religionkraft, det skifter. Men nu i vandmandens tid bliver der sat en virkelig krone på et værk. Nu sker der noget epokegørende, og det sker nu. Og der vil jeg gerne slutte det hele med at sige til jer. Jeg håber, jeg går ud fra, at når I ser på mig, så sender I selv mit vær i kraft af det, I selv har derinde. Hvis I kan se mig som en lysmaskinelse, så er det fordi, I er nået til at fatte menneske som en lysmaskinelse. Ikke mig bare. Jeg er ingenting. Du er ingenting. Men han, livet i os, er alt. Og det er vi fælles om. Derfor må vi dele. Og vi kan kun dele i begrebet broderskab. Og det begynder at gå op for mennesket. Derfor er det, at vi når til en tidsalder nu, hvor alting er så vidunderligt lysende, så vidunderligt skønt. Halvt findes ikke.
jalousi, kan jeg sige. Det er ganske udmærket, der er heller ikke udvendelse. Ægteskabet holder om. Alt det der udvæsen sker på en helt anden måde. Det bestemmes nemlig af karma-loven, ganske enkelt, som det også gør i forvejen. Men uden noget som helst, at der er tale om, at der er et lille barn, der skal fødes, og den sjæl henvender sig til den far og mor på en helt anden måde end nu, hvor det er ubevidst hos far og mor, hvor det samme sker, men det er ubevidst. Ja, det bliver bevidst, og man tegner et horoskop, og man henvender sig til manden for at undersøge, om det er tiden for den inkarnation, og så par de to væsener sig i pragtfuldt kammeratskab, hvor lykkefølelsen er så uforklarlig, så den kun i sin allerlykkeligste form nu er et rent, skal vi sige, et rent rudiment af det, der har været og det, der kommer. Vi kommer ind i en tidsalder, hvor mennesket kan se mig komme med favnen fuld af værdier og sige, hør, kan I ikke lige tage det her? Jeg kan altså ikke have mere i mit hus. Så kommer jeg, så siger jeg til mig, at det kan desværre ikke. Vi kom nemlig med favnen fuld til dig. Ganske enkelt, fordi at når vi begynder at uddele værdierne formål, med hensigt, ud fra et givende princip at dele, så er der så meget, at vi ikke kan orke at have det. Der er overflod. Tænk så i dag, hvor vi kan skaffe føde til millioner, der lider, hvor der er andre, der har mere. Tænk, at man brænder kornet for at holde kornprisen op. Vi mennesker er på nærværende store dele af os af menneskene direkte bevidstløse. Og derfor må naturen have os meget undskyldt, at den tillader os at vække sig fra vores årtusinde gamle snor og give os, om det, vi kan kalde det, måske et mægtigt chok, så vi kan komme til at leve op til at se, hvad vi er, hvor vi står, og hvordan vi er. Og det, den mægtige oplevelse, den alvorlige oplevelse, som man betegner som alvorlig for mange sjæle, den skulle vi være ud over, fordi I som sidder her, skal danne stenene i en lille ordentlig pyramide, som ikke er af sten. Når vi ser pyramiden stå dernede, er ribbet for sin ydre pragt. Og vi ved, at der mellem stenene ligger, hister her, en hårfin cement, som er så stærk, at hvis man slår imellem stenene, som er så fint slebet til, så der næsten ikke kan stikke sin nål ind, så er det stenene, graniten ved siden af, der går i stykker, men cementen holder. Det, der binder os sammen, er lige den stærke cement. Alt andet udenom kan gå i stykker, men den cement holder os sammen i vores store frihedsbygning, det store tempel, vi nu skal til at give og skabe for jordmenneskeheden, den kommende menneskehed. Og den cement kalder vi for broderkærlighed, for venskab. Ikke at forveksle med, at vi render rundt og slynger os om hinanden og alt det der. Nej, på afstand i tankeverdenen. Ved at udstyre vores tankeverden med så ædle relationer, at vi er i stand til at kunne være bekendt at kalde os selv for menneske. Og heri er du, ven, den agtiggjort, som jeg er det. Det er derfor, vi sidder, vi er udset til det, hvad vi end mener om os selv. Der er ingen nettet, der kan mene noget mindre om sig selv end mig. Jeg har set, at skulle jeg kalde mig noget, må det være den vildeste blandt de vildeste. Men hvordan vi indfinder på at se på os selv, så kan det altså gøre, ikke fordi at jeg er en person, men fordi jeg er skabt af Gud, for hvem alting er muligt. Derfor kan det ske. Og det sker i Norden, og lyset fra Norden vil brede sig ud over en forpint klodes menneskehed, som er lige så forpint, og give dem det lys, den fortrøstning. Det er begrebet manden fra Norden. Og hvem er manden fra nu? Det er dig. Det er mig. Det er os, som er i stand til at kunne komme sammen og give det kristne lys fra Norden, som ikke er den kristendom, der er præget for prædikestolen, men den, der er livet selv. Til jeg er livet. Jeg er lys. Jeg er vejen, sandheden, lykken, friheden. Og hermed er det givet til dig, bror og søster. Tak for den gang. Thank you.
det næste optaget. Det er det, der står i korset, er symbol på en begivenhed, som finder sted i dag. Du står sådan, så er det et kors. Men det kommer uden for vores foredrag. Jeg mener ikke, at kort Jesus er kort her. Nej. Det er en tilbagevendt begivenhed år for år, hvor vi bliver korsfæstet og gradvis stiger højere trin højere for altså højere og højere og højere. Nu er jeg begyndt at blive træt af det, fordi det er en gentagelse. Men der vil være alt, hvad du ønsker at lære, at der er givet at komme til at lære. Når blot du har tid, og giver dig tid til at studere tingene, og vente på, at den spire, som er lagt i dig, får lov til at blomstre. Du kan ikke putte en lille frøkorn ned i jorden, og så regne med, at der står en færdig blomst i dag. Du kan ikke engang knæle og bede til Gud om, at det vil ske. For han ændrer ikke sin lov. Men på loven kan du vokse sammen med det. Det er det, I sagde. Det er for velfærd. Ja, der kunne siges mange og meget om det. Det er jo grundlaget for en enorm uddannelse. Men den er vi altså trådt ind i. Og der er ingen vej tilbage. Men også men vi må have den dybe respekt for de smukke symboler, fordi det vil gøre mange mennesker fortræd at få den illusion fjernet. Det må de selv gøre. Jeg har spurgt direkte en af mestrene. Jeg har spurgt to. Og ved du hvad de har? Begge to kom den mærkeligste politiske smil i øjet. Og så sagde de, uafhængig hinanden, du kan spørge ham, når du møder ham. En af dem, som jeg talte med, var en af hans disciple, nemlig Jakob. Og den historiske Jesus, han var jo tredje barn i familien. Og han havde to brødre, som begge hed Jakob. Den ene hed, den første bølge hed Jakob den ældre, og den næste hed Jakob den yngre. Han tog dem begge to med. Og den ældre Jakob, det var ham, der skrev Jakobs breve, som jeg kendte. Og det er den Jakob, jeg talte med. Ja, det er en helt anden historie, ja. Og det er ikke andet fordi, at nu kan jeg bruges som det hjul i Moses maskineri, som altså skal trække ud i det næste, ikke sant? Derfor er jeg nødt til at kontakte de navn. Jeg har kendt Jesus, jeg har gået ved siden af ham. Men ikke som han skal sige, bare som han lige tilhører. Det er der mange af jer her, der har jeg sagde jeg slet. Kan du huske din tidligere inkarnation? Ja, det var spændende, hva? Nej, lykkeligvis, og det er ret meget. Det kan tro, jeg ikke kan. Og det er jeg glad for. Jeg kan fortælle dig om et par stykker af dem. Hvornår det var svært at sige, men jeg havde indisk læge. Og der var jeg meget vedstående. Og lige fra jeg var ganske ung, og til jeg døde, bestilte jeg overhovedet ikke andet, det behøver jeg ikke, end at studere gamle tempelskrifter. Overhovedet ikke andet. Så det der var nok en fast, ikke? Jo. Og så langt tidligere tidspunkt, det er for 4.000 år siden, der var jeg i mongolsklæde, og der var jeg perlefisker. Og jeg havde evnen til at dykke ned og tage perlerne ud, og det kunne jeg holde hver dag. Og det blev jeg først klar over, fordi da jeg som dreng i skolen begyndte at lære at dykke, der viste sig, at jeg kunne dykke og holde vejret utrolig længe. Og jeg gjorde det, og de stod deroppe og bad mig herre, om jeg snart ville komme op igen. Men det kunne jeg, da jeg var kapellmester derovre på Varna i Aarhus i min ganske grønne ungdom. Der havde vi ikke ret meget at lave andet et par timer om eftermiddagen og så efter om aftenen. Resten af dagen, der lå vi nede ved Varnas strand og solede os og badede. Og der havde en kammerat, og jeg, han er nu i Basit i det kongelige kapel. Vi sejlede ud på en flåde, som vi havde lavet os, og så dykkede vi ned. Og så gravede vi sten frem, og så sjældne sten, og så op og snakke luft, og så ned igen. Og så jeg husker en ung pige, der hed Mally, som fik en oplevelse ved, at vi kom ind på stranden med en stor sten, for længere bedre i vandet vejer den jo ingenting. Det første, man kommer ind, så skal man rulle sten. Og den lignede fuldstændig en hovedpude, den var af vidunderlig sort sten, jeg ved ikke hvad det var for en art. Og den forærede vi. Vi forærede de forskellige mennesker på stranden, de sten vi hiver op. Små og interessante osv. Og den store sten, den brugte hun
Hun kom senere ind i arbejdet på grundlag af den stil. Det er officielt. Det er officielt. Der er selvfølgelig ikke andre ting bagved. Men de sagde, at det måtte vi altså ikke. De var bange for, at vi kom op. Det er den gamle evne, som er opøvet der, der nu igen pludselig viser sig som en mulighed. Men så måtte jeg holde op med det, fordi presset blev for stort på ørerne, og jeg kunne altså ikke rigtig tåle det. Og det kunne han heller ikke, så det var unødvendigt. Men vi kunne altså den kunst. Og det var fordi, at vi dykkede ned. Og der kan jeg huske, at vi sad og så op på stjernerne ved nætterne, når vi sad på skibet og i båden, og hvor vi var. Og tænkte og talte om stjernerne. Og så en anden gang, der kan jeg finde. Jeg vil ikke sige, hvem jeg kan finde, for det har jeg ikke lov til. Det er ikke nok, at jeg vil ikke tage fejl. Men jeg finder en, og det er mig selv. Og det er fra fødderne af Kung Fu Se. Ja. Der belærte han også. Men jeg ejer intet, som ikke er jeres. Og forstå, at jeg ønsker at bevise det. Jeg koster intet. Jeg betaler mig selv, når jeg rejser. På gensyn, kære. Det er bare et spørgsmål, men Okay. Yeah, so, okay. Yeah.